På denne linje er det matematik, fysik og kemi, der er i fokus. Noget af det gode ved netop den kombination er, at du kan bruge din viden på tværs af fagene og derved få et større udbytte af den. Med alt det praktiske arbejde er dagene aldrig ens. Og der er selvfølgelig også plads til fejl. Så hvis du godt kan lide at sætte 2 streger under dit svar og gerne vil vide mere om, hvordan verden hænger sammen, så vælg den naturvidenskabelige studieretning på Rosborg.